Folk har taget imod vores musik overvejende positivt, for ikke at sige rigtig, rigtig, rigtig positivt. Nu er der ikke nogen af jer, som er deciderede sexsymboler, men det er sjovt, hvordan der alligevel er en del af de ældre damer, der skriver til os. Ja, det gør de. Ja, du tosser. Jeg kan være helt rebelsker, jeg kan være første elsker, jeg kan være dit bedre jeg. Vi er Fyr Flamme, og vi har lavet en sang, der hedder Kameleon. Vi kommer begge to ud af de kreative uddannelser i København, hvor Jesper på teaterskolen og jeg på konservatoriet nok begge har repræsenteret lidt de odd man out. Jeg kan sgu godt lide Kim Larsen og Shubidua og sådan, og det siger man ikke højt på konservatoriet. Jeg var ham på teaterskolen, som vidste, hvilken Olsenbanden-reference der var for hvilken film og sådan noget der. Ja. Vi er jo nostalgikere og er på en eller anden måde overhovedet ikke bange for det. Vi er det jo også uden at være bagstræberiske, kan man sige. Altså, vi er jo ikke reaktionære, men nostalgi, det er fedt. Altså, vi er jo også mere inspireret af Kitchen fra 80'erne og Dansktoppen fra 80'erne. Så vi er ikke bange for det. Det er ikke et eller andet sådan humorprojekt, hvor vi skal holde det ud i strakt arm. Vi er helt tæt på det, og vi står fuldstændig ved det. Kameleon handler om at være villig til at ofre noget i sig selv for at kunne tilpasse sig hinanden. Det er jo noget, vi alle sammen ved har fatale konsekvenser, sådan cirka efter 3 måneder. En uskyldig dreng eller charlatan, ubeslutsom skvat eller Superman, vær lige hvem det skal være. Men hvem har du tænkt at du skal være for mig, når du aldrig ringer? Du ved aldrig hvad der gemmer sig eller hvad lykken bringer. Da vi gav det første lille pip på de sociale medier, der skrev vi teenage-idoler, dine forældre kan forstå. Det har vist sig at være sådan en profeti af de større, fordi det er favner fuldstændig alle aldre. På en helt almindelig fredag aften, ikke? Så er der de 16-årige, som sender en lille TikTok. De 25-årige, som der fyrer ned til en eller anden fest, hvor de synger en sang af vores. Og derfra, der springer vi så nok lidt over de jævnaldrende faktisk, og så havner vi på noget, der hedder 42. Han er på træningslisten, og de er ude at ride på en lille hest. Og deres børn, katten og sådan noget. Ja. Og de er gift. Er du tosset, mand? Jamen altså, drømmene, det er jo, når man lukker øjnene, så ser man et stort telt for sig. Og der kunne jeg egentlig godt tænke mig, at vi kommer ikke som en traditionel turné, vi kommer som en karavane. Det er dem der, der har konfetti med, når de spiller det der, eller når Kameleon spiller, så fuck mand, så slukker de lyset, så har vi det der læbestift på, og det vidste de ikke. Og, altså et virkelig show har jeg lyst til at lave. Det skal tage virkelig lang tid at rydde op efter os, når vi har været der. Ja, altså det skal... Pedellen taber sig i sportshalderen, ikke, når han er færdig med kosten.